Hej alle sammen. Velkommen til min første video i Warmaways. Det vil jeg nok til at lave mange videoer med. Fortæl det videre til jer, og det er et ret sjovt spil. Så skal vi se om min yndlingsbane T-Bile fri. Når jeg kan komme ind. Nogle gange er min server så lukket, at jeg ikke kan komme ind. Men jeg kommer mest til at lave de her videoer. Jeg håber, I også vil komme til at spille det. Så kan vi tage en sniperkamp eller noget. Jeg vil se min yndlingsbane her. Nej, der er en lukket en af dem. Der er en åben en her. Så vil jeg lige spille imod en, som sikkert allerede har styrket. Jo, han har sikkert get. Men der er også joinet flere nu, efter jeg har joinet. Fordi jeg er psykopat. Nej, så er der ikke nok energi til at hoppe. Ja, og hvad det hedder. Man har energi i det her spil, hvis du skal kunne løbe og hoppe. Og det er så der nede over mit, hvor mange skud og sådan noget jeg har. Der er et jetfly til for mig. Ja, jeg får allerede. Nej. De ved bare ikke, hvor jeg er. Men den her bane spillet, den er god. Især hvis du gerne have mange kills. Mig og min ven, vi spiller den kun. Fordi den er så sjov. Og man styrer jo som i de andre computerspil, som man kan skyde i. Men jeg spiller kun så en runde. Den varer kun 10 minutter. Men det er fordi det jeg optager med, det kan kun 10 minutter. Men nu har jeg i hvert fald nakket jetfly. Om lidt nakker jeg ham. Der er en, der har joinet hans hold, men det er fint nok, jeg nakker dem. Og det står 6-0. Det skal nok gå godt. Nu står der 700. Det er bare lidt ærgerligt, at der ikke er flere med, synes jeg. Så kunne det være meget sjovere med det. Men det ser ud som om det er en bandboks.
Men det er stadig dem mod mig. Måske har de også fået en anden med. Ja. Så lige nu. Så har vi fået en, der hedder Stone og top med. Nej, så lækker min. Så bliver jeg nødt til at dø. Men så døde jeg jo, mens det ikke er. Det var det bedste. Og der er joinet flere. Og vi fører 12-0. Det er sgu rekorden. Nej, det kunne min mand ikke hoppe. Men den her video, den kommer til at stoppe om lidt. Jeg beklager det virkelig. Jeg vil også gerne have, at vi skulle fortsætte længere. Men jeg bliver nødt til det. Bandy, det kan kun i 10 minutter, fordi jeg kan købe det. Men jeg vil gøre videoen så god jeg kan. Vi ses nok til næste gang. Det vil så blive senere i dag. Men jeg er ikke særlig god til at spille computer. Det er ret nyt for mig. En af mine venner, der hedder Jonas, han viste mig, der spiller server. Så synes jeg bare, det er sindssygt sjovt. Men jeg vil gøre videoerne så gode jeg vil. I vil nok også se en, der hedder Shake Game, og jeg Throw Game. 11-6 score. Og det er der ikke mange, der kan få, når de er alene på et hold. Nej, hvis jeg havde få min sniper op i ordentlig tid, så havde han ikke kunne dræbe mig. Så prøver vi den her RPG. Den skal jeg også have på et tidspunkt. Og den har jeg allerede 0 skud til. Ja, det var det. Vi ses til næste gang.